Tag med Torben på nye eventyr og få din andagt sidst i programmet. Så læn dig bare tilbage og byd velkommen til aftens gæst, som er ham, der klipper hele programmet sammen her. Så velkommen til Aftenkirke med temaet Det uperfekte liv. I aften handler det også om kirkeliv. Han er den ene af 3 værter i podcasten Den Store Fortælling, men samtidig er han også familiefar. Så arbejder han som ingeniør, og så er han uddannet teolog. Og endelig er han mand, der får Aftenkirke til at hænge godt sammen. Velkommen igen, Robert Sand. Tak skal du have. Og hermed så har vi måske i virkeligheden fået afsløret, det gjorde vi måske allerede sidste uge, at det ikke er live alt sammen, fordi du er en af dem, der arbejder bag kulisserne normalt. Og i aften har jeg tænkt mig, at vi skulle tage folk lidt mere om bag kulisserne og se, hvad er det egentlig, der skal til for at skabe en aftenkirke, hvor vi kan sidde her fredag aften, men forud for det, så er der gået lidt mere Ja, så har der været lidt mere fart på. og nogle gange også lidt stress, vel sagtens, fordi det er ikke altid, tingene kommer helt til tiden. Nej. For Aftenkirke består jo af flere forskellige elementer. Hvad er din rolle, Robert? Jamen, cirka en gang eller 2 om året, så sidder jeg jo her og er gæst, men ellers resten af året, så sidder jeg ved computeren og modtager de klip, som der er blevet optaget her sammen med dig. En andagt, som er blevet optaget et andet sted. Så har vi nogle musikindslag, som der er som Simon han skaffer. Finder, prøver at tilpasse det, så de passer nogenlunde til emnet og så videre. Og så skal det jo bare mixes sammen, så det ligner en nogenlunde sammensat udsendelse, og det sidder jeg og laver. Og bare. Altså, det virker som sådan lidt, i mine øjne, lidt kedeligt computerarbejde. Ja, men hvis man godt kan lide computerarbejde, så er det jo en anden sag. Så dengang jeg arbejdede som præst, lavede jeg jo faktisk også en del mediearbejde, så jeg har kender til processen, og synes, det er en nemmere måde for mig at kunne bidrage med noget i den ellers travle dag, som jeg holder mig for i øjeblikket. For til daglig er du jo ingeniør og arbejder med noget helt andet. Ja. Og så har du et podcastprojekt, og så sidder du lige og klipper lidt Aftenkirke og en familie og lidt kirkeliv og så videre. Det vender vi tilbage til. men når nu at delene kommer ind, og du skal få det hele til at blive til en samlet udsendelse, passer det så altid sammen? Altså, eller skal du ind og nørkle lidt? Skal du klippe meget i det? Altså, som I var inde på her for et par afsnit siden, så kommer der en gang imellem nogle host eller et eller andet, som vi jo så skal prøve at se, om vi kan klippe ud, så det ser nogenlunde naturligt ud. Så det er jo... Men, altså, vi prøver. Det vil vi godt indrømme. Vi prøver at lave den del her, som vi sidder med nu her, som du sidder og kigger på. Det prøver vi at lave, som om det var live, ikke? Som om, at det er i et hug. Men så kan der jo ske det, at som der skete under den ene optagelse med Vlado her for nylig, hvor jeg simpelthen fik et hosteanfald. Og det var faktisk, det kan jeg godt afsløre for seerne, det var så grelt, at Vlado han talte, og det var rigtig hyggeligt, og det var rigtig vigtigt, det han sagde. Og til sidst så løb der vand ud af øjnene på mig, og så kunne jeg ikke klare det længere. Og så hoster jeg jo. Og der er du selvfølgelig nødt til at klippe det ud, og få det til at lyde bare sådan nogenlunde naturligt. Og dermed så har vi brudt illusionen. En anden illusion er jo i øvrigt også, at vi har 2 studier. Altså i øjeblikket sidder vi i vores studie i Nærum, men vi har også et studie i Viborg.
Og selvom studierne ligner hinanden, så er de ikke 100% ens. Der er også nogle udfordringer med lyden. Nu er det her jo i en kælder under en skole, der ligger ovenpå, og der kan man jo godt høre nogle gange, at der foregår lidt ovenpå, hvis det er optaget i dagstimerne, hvor der er fuld aktivitet deroppe. Så gælder det jo om at få filtreret så meget som muligt fra, så det lyder som om, at I sidder stille og roligt og snakker som helt alene. Men det lykkes som regel, synes jeg da. Altså med alle de projekter, du så går og har, bliver der så i det hele taget tid til at have et aktivt kirkeliv hjemme i, hvad man kunne kalde din egen menighed? Ja, det synes jeg fint, der kan. Man kan jo så vurdere, hvor dybt involveret man er i en hel masse aktiviteter, men der vælger jeg jo at deltage i det, jeg kan. Det forholder sig sådan, at jeg hjælper til med lyd og video i menigheden der også, hvor jeg kommer. Så lidt beslægtet igen, kan man sige. Men det er det, jeg godt kan lide at lave også. Det er det der med at fange folk på deres egen interesse, så er det virkelig ikke en byrde, men en hobby, man får lov til at udleve også samtidig med. Ja, og så er den ikke kun til glæde for mig selv, så kommer den også gør en forskel for flere mennesker. Du har jo en teologisk baggrund, altså du er egentlig oprindeligt uddannet præst og teolog, og en årrække har du så lavet noget helt andet. Hvordan kommer det til udtryk, at du har sådan noget teologi i bagagen? Er det, kan du mærke, at du har en ballast? Ja, det kan jeg. Men ja, jeg ved ikke, hvordan jeg skal forklare det mest eller nemmest, men nu sidder jeg jo og arbejder som testingeniør. Jeg har studeret i IT og elektronik, så både noget hardware design eller elektronikdesign og softwareprogrammering. Jeg mærker det nok mest i den måde, jeg deltager i. Og mine kollegaer, tror jeg, mærker nok, at jeg er lidt anderledes end de andre. Nu er mange ingeniører lidt indadvendte og har det fint med at sidde og nørde med et eller andet. Og det er jo så også det, jeg nyder i fuld drag på mit arbejde. Men der kommer spørgsmål, og de ved godt, at jeg måske har nogle andre værdier til grund. Det kommer op en gang imellem, hvad det lige er for noget, og hvad troen gør forskel for mig, eller hvorfor mit liv måske virker lidt anderledes end der, eller prioriteterne er lidt anderledes, eller et eller andet. Så men det ligger svagt i baggrunden, tror jeg, og det har jeg det godt med, at det skinner igennem lidt i hvad jeg nu tager mig i gang med, eller giver mig i kast med. Når du så kommer i din lokale kirke, altså har du en eller anden præstekasket på sådan i baghovedet? Ja, på nogle punkter har jeg måske, men jeg er jo ikke præsten i kirken eller noget, men jeg er nok en ressource, som byder sig til i forskellige anledninger. Man kan vel sige med de projekter, du har gang i, Robert, det kan godt være, at du ikke er præst sådan i den gængse forstand, men på mange måder så ligger der jo en masse forkyndelse eller vidnesbyrd i det, du går og laver alligevel. Så på den måde skinner det måske igennem. Det håber jeg. Hvad nu, når du engang er færdig med podcastserien Den Store Fortælling og så videre? Ligger der allerede nogle projekter og lurer ude i periferien, sådan derude i horisonten?
Så langt er så ikke noget at tænke endnu, tror jeg. Der er masser på tallerkenen, men det skal der nok komme. Det er jeg ikke i tvivl om. Ja, men spændende er det i hvert fald i de projekter, jeg har. Du er en af dem, der ikke helt kan holde dig i ro. Har lagt på tallerkenen. Ja. Ja. Har du nogle favorit ting i Aftenkirke? Altså, er der nogle indslag, hvor du tænker, hold da fast, det stak der fuldstændig af, det der. Det var da... Ja, jeg synes, det er spændende, jo mere af de samtaler, som sker i det rum her, som handler om gæsternes liv eller deres erfaringer med Gud. Fordi det er altid spændende at høre om, hvordan andre praktisk lever deres liv med Gud. Om de har været på missionsrejser, eller er dybt engageret i et eller andet projekt. Altså, det er altid historien, jeg synes, der fanger mig mest. Og når der er nogen, der har en spændende historie, og du forsøger altid at få vinklet den lidt, så den historie kommer frem. Og det synes jeg er spændende. Robert, nu er der ikke mere historie i dag. Nej. Fordi tiden den render, og vi skal videre i programmet, og vi skal videre med en af dine kollegaer. Ja. Nemlig Torben Rasmussen, som har lavet sådan en serie, der hedder Med Torben på eventyr, som jo er små klip, hvor ude fra det vilde liv, han er en outdoor-menneske. Det kan vi vist roligt sige. Så hvis du har lyst til at se med på Torben, så kommer han lige om et øjeblik, hvor vi tager dig med på nye eventyr. Han gør i hvert fald. Sidst i programmet, der er vi klar med aftens andagt. Hej, jeg er taget ud til stranden i dag, og der er altid noget at kigge på. Nu fandt jeg lige en lille, meget, meget sort flintesten, og en fin lille sten af hvid kvarts, som godt nok har lidt alger på, men den er faktisk pæn indeni. Hvis jeg får den vasket ren, så tror jeg faktisk, den kommer til at stå og skinne lidt. Og så var der sandelig også en snegl. Så selvom der er nogen, der siger, at livet herude i fjorden har det skidt, så er der tegn på, at det har været her engang. Jeg har også taget den her lille kiste med i dag, fordi det med at kigge på sten, det er faktisk en fantastisk aktivitet, og der er så meget at hente. Og med undtagelse af en enkelt, så er de her sten faktisk fundet på en strand i Danmark. En stentype, der har fascineret mig altid, det er den her porfyr, som er en sten med andre sten indeni. Og det fortæller jo en historie, fordi der findes ikke ret mange steder, hvor det her findes som grundfjeld. Men oppe i Norge, der har man det oppe i Oslofjorden. Og så kan man spørge sig selv, hvordan er den her sten havnet i Danmark? Så det er en lille detektivsten, som kan hjælpe med at fortælle historier om ting, der har sket i naturen. Gletsjervandringer i fortiden. Men der er også mange andre spændende ting. En sten, som jeg er meget fascineret af, er den her fine, fine sten, som umiskendeligt ligner skjoldet fra en strandkrabbe. Tænk sig, at der har ligget en krabbeskal, og så er den blevet fyldt med det her materiale, som ligner flint og kalk, og det er jo ofte nemlig sådan nogle aflejringsmaterialer. Og så har vi et meget, meget flot eksemplar her med et aftryk af noget, der ligner en kæmpe søpinesvineskal, som simpelthen har sat et aftryk.
Den er speciel at finde. Den finder jeg ikke så tit. Men nogle gange kan man også bare blive fascineret bare af noget helt enkelt. Som da jeg besøgte Avanakø i det sydfynske øhav og ville tage en sten med hjem til at minde mig om den tur. Den er bare blå. Blå flint. Den fascinerede mig bare, fordi den har en flot farve. Og sådan er der så meget, man kan blive fascineret af på et eventyr ude ved de danske kyster. Så jeg vil udfordre dig til at komme ud og prøve at se dig godt for, når du går tur ved stranden. Der er så meget spændende at holde øje med. Jeg håber, vi ses derude. Ha' et godt eventyr. Humans and life can be tough, sometimes all too much. And just when I get grumpy and start to complain, I'd remember all my past. Looking through life, I see what God has done, every blessing He gave. I will be ever so grateful to you. God, you blessed more than I thought, more than I ever prayed for. When nothing else is working and I am still sad and can't get peace in my heart, I'll try get up and put my feet out the door, 'cause I know nature always makes me smile. Looking through life, I see what God has done, every blessing He gave. I will be ever so grateful to you. God, you blessed more than I thought, more than I ever prayed for. When I'm out in nature, the sun warms my face. I talk to my Father up in heaven. When I've poured my heart out to His listening ear, He fills my heart with joy. Looking through life, I see what God has done, every blessing He gave. I will be ever so grateful to you. God, you blessed more than I thought, more than I ever prayed for. Looking through life, I see what God has done, every blessing He gave. I will be ever so grateful to you. God, you blessed more than I thought, more than I ever prayed for. Det uperfekte liv er den titel og det tema, der er givet mig her. Og så med særlig fokus på kirkeliv. Og der kom jeg til at tænke på, stødte jeg på en bog, der hedder Det uperfekte liv. Det kan godt være, det står lidt forkert, fordi mit kamera vender spejlvendt. Men Det uperfekte liv hedder den her bog fra forlaget Eksistensen, skrevet af Flemming Kloster Poulsen. Og jeg har ikke læst den helt igennem, men jeg har bladret lidt i den, og jeg synes, det er interessant, fordi det er en bog, der går igennem Bibelen. Og den hedder så også Maraton i bøgernes bog, og han har lavet det lidt ligesom en maraton, og derfor har han lavet 42 kapitler, ligesom man løber cirka 42 kilometer i en maraton. Og det kan også føles som en maraton, hvis man skal igennem hele Bibelen. Og der plukker han nogle fortællinger ud
om det uperfekte liv, og det synes jeg var interessant at se, hvor mange steder der står ting, som passer utroligt ind i det. Jamen, det er jo helt tilbage fra Edens have. Det er ikke godt for mennesket at være alene, så det er jo ikke helt perfekt, hvis ikke det er godt. Og slangen i paradiset og så videre. Og der går han igennem 42 steder i Bibelen. Og alle stederne er det nærmest sådan, at det bibelsted er blevet til en vending i det almindelige sprog i mange tilfælde. Og det gør han også lidt ud af. Så det synes jeg var en interessant bog, det uperfekte liv, at det er et bibelsk tema, helt klart. Der var også en anden bog, jeg kom til at tænke på, som jeg har hørt en del omtalt for nogle år siden. Jeg tror, forfatteren hedder John Burke, og titlen hedder No Perfect People Allowed. Altså ingen perfekte mennesker har adgang. Og dermed mente han til kirken. Og at kirken burde være sådan et sted, hvor der ikke var adgang for nogen perfekte. Og dermed jo plads til alle os andre. Og i virkeligheden er spørgsmålet, om der findes nogle perfekte mennesker. Fordi hvad mener vi egentlig med, når noget er perfekt? Vi kan jo se på det fra to sider. Den ene, det er jo at sige, at det har ingen fejl. Det bliver sådan lidt at fokusere på alt det negative. Hvis vi nu kunne eliminere alle vores fejl, så var vi til sidst perfekte. Jeg tror ikke, det er en konstruktiv måde, og det er fint nok, og hvis du ved, du har nogle fejl, så prøv at lade være med at gøre det. Og i kristne sammenhæng kan det jo blive til at søge sådan en syndfrihed. Det er jo et fint mål. Det kan bare være lidt svært for os mennesker. For Luther var det vigtigt at sige, at vi er samtidig syndere og samtidig retfærdige. Det vil sige, at vi er altid syndere, også selv når vi bliver troende. Det kan godt være, at han lagde rigtig meget vægt på det, og der har også været andre kristne, der har haft nogle lidt andre tilgange til det, og måske været lidt mere optimistiske på mulighederne for at kunne blive fuldkomne eller syndfrie. Nogen, der måske er blevet meget fokuseret på det, de er gået lidt galt i byen af, hvad der er det centrale i kristendommen, og måske bliver religionen et spørgsmål om at søge perfektionen. Men en anden måde at se på fuldkommenhed på, eller det fuldkomne, det er jo lidt mindre negativt, det er jo at søge, at det må være så godt som muligt, eller at man egentlig har det sådan, jamen nu kan det ikke blive bedre, eller det er jo det i hvert fald godt nok, når noget ligesom er tilstrækkeligt, fuldt tilstrækkeligt. Og der tror jeg, at det kan også være farligt, fordi vi får jo aldrig nok, men hvis vi nu kunne lære at nøjes, hvis vi nu kunne lære at være tilfredse med det, vi havde, så kunne alting være nærmest helt perfekt. Og indimellem, når jeg sådan tænker på de rigtig gode ting i mit liv, når der ikke er for mange negative ting at tænke på, så kan jeg næsten få den tanke, nej, det er jo næsten helt perfekt. Men så går der lidt tid, så får jeg lige øje på de ting, der ikke er det. I forbindelse med, at jeg så skulle fokusere lidt på kirkelivet, så kom jeg jo til at tænke netop på den her anden bog, No Perfect People Allowed. En vision om, at kirken må være sådan et sted for alle os ufuldkomne. Og det betyder, at der er plads. Og det betyder, at den måde, vi er på i kirken, der er vi klar over, at vi skal ikke lade som om, eller forestille som om vores liv var perfekt. Desværre kan man indimellem få den følelse, måske i nogle kirker, at det er så pænt det hele, og vi der kommer, det ser så pænt ud og poleret. Og kan vi egentlig være åbne om de ting i vores liv, der ikke er så fint, og der ikke er så perfekt. Så jeg tror, det er vigtigt at tænke på, at kirken skal være et sted for os uperfekte. Og der tænkte jeg så på i Bibelen, i Apostlenes Gerninger, den første kristne menighed, lige efter pinsedagen. Den beskrives jo næsten som den perfekte menighed på mange måder. De havde lige modtaget Helligåndens gave, og de havde et fællesskab, som var så radikalt og idealistisk, at de delte alt deres værdi med hinanden. De solgte deres ejendomme og delte pengene og fordelte dem ligeligt mellem sig. Det var utrolig smukt. Og det fællesskab bliver beskrevet her i kapitel 4 i Apostlenes Gerninger, hvor der jo står, hvordan at hele skaren af troende var ét i hjerte og sind, og ikke en kaldte noget af sin ejendom for sit eget, men de var fælles om alt. Stor kraft
og med stor kraft aflagde apostlene vidnesbyrd om Herren Jesu opstandelse, og alle nød stor yndest. Der var der heller ikke nogen nødlidende iblandt dem, for de, som ejede jord eller huse, solgte dem og kom med de penge, de fik ind, og lagde dem for apostlenes fødder. Pengene blev så fordelt til hver enkelt efter behov. Det synes jeg var fascinerende at læse om, hvor nærmest perfekt, og vi tænker på, hvor perfekt den første kristne menighed må have været. Men der er det lidt ligesom nu har han det ikke med i bogen her, Flemming Kloster Poulsen, lige det her afsnit, selvom han har så mange andre. Men det er endnu et eksempel på det her med, at selvom der, hvor det ser næsten perfekt ud, så er det ikke. Fordi lige efter får vi jo så fortællingen, som er en brutal fortælling om Ananias og Safira, som var nogen, der påstod, at de havde lagt penge til side, og påstod, at de var en del af det her fællesskab, og fik det til at se ud, som om det var sådan, det var. Og dem går det ikke så godt. Det er en dyster historie, og de ender med at dø, for at sige det lige ud. Men det er ikke så meget det element, men det, som jeg synes, det minder mig om, det er, at selv her, hvor vi måske tænker, kirken må have været på sit allerbedste i nogensinde i kirkehistorien, så var den det ikke. Det var ikke perfekt. Og det, der faktisk var det værste, det var, at man gav det ud for at være så godt. Det var egentlig det største problem, de der Ananias og Safira. Havde de nu bare været ærlige og sagt, jamen, vi har altså brug for at beholde nogle af pengene selv. Vi giver ikke alle vores penge. Så perfekt er vi ikke. Nej, hvis de bare kunne have erkendt det, så havde det måske været altid os alt sammen. Jeg tror, kirken skal være det der sted, hvor vi kan være ærlige omkring vores fejl og mangler, vores ufuldkommenhed. Og hvis den kan være det, så er det jo nærmest endnu mere perfekt, fordi så giver vi jo plads, så kan vi jo være i det. Så får vi jo et sted, hvor vi kan være os selv sammen. Og der er ikke noget bedre, end at kunne være sig selv, og finde sig selv, og så finde det i et fællesskab, så man ikke bare bliver sådan en, at jeg er helt alene, og fokuserer kun på mig selv. Men at kunne være sig selv i fællesskabet, det må kirken kunne klare. Og det må vi bare prøve på. Det kan være svært. Men når man oplever det, så er kirken noget af det mest fantastiske, der er. Ja, det er næsten perfekt. Lad os bede. Gode Gud, tak fordi vi ikke behøver at være perfekte, men vi kan komme til dig, som vi er, med alle de synder og fejl, vi har begået, og vi får tilgivelse hos dig. Hjælp os til, at det også må være sådan i kirken, at vi ikke tror, vi skal være perfekte der, men at vi netop ved, det er vi ikke. Vi er syndere, der har fået din tilgivelse, og derfor kan vi også give plads til hinanden. Og vi kan være dem, vi er, og ikke prøve på at lade som om, at vi er bedre, end det vi egentlig er. Jeg beder for alle, som lytter med og ser med her, at de må opleve sådan et fællesskab, hvor de kan være sig selv, finde sig selv og være sig selv sammen med andre. Det er min bøn i Jesu navn. Amen. Far than tongue or pen can ever tell. It goes beyond the highest star and reaches to the lowest hell. The guilty pair bowed down with care. God gave his son to win his erring child. He reconciled
God, how rich and pure, how measureless and strong, it shall forevermore endure. The saints and angels' song. Could we with ink the ocean fill, and were the skies of parchment made, were every stalk on earth a quill, and every man a scribe by trade, to write the love of God above, would drain the ocean dry, nor could the scroll contain the whole, though stretched from sky to sky. Oh, love of God, how rich and pure, how measureless and strong, it shall forevermore endure. The saints and angels' song. The saints and angels' song. Aftenkirke er ved vejs ende for i aften. Vi er tilbage igen næste fredag kl. 20. Har du brug for forbøn, så skriv til os på kontakt@webkirke.dk. Men husk lige telefon eller mail, hvis du gerne vil kontaktes personligt. I morgen lørdag er der igen gudstjeneste. Det er kl. 11. I aften har vi ikke mere på programmet, men det har vi i næste uge, så på genhør og syn næste fredag kl. 20. Tak for i aften.